Jamen, jeg er egentlig på udkig efter en ny mobiltelefon. Jamen, så er du da kommet til det rigtige sted. Vi har simpelthen så mange mobiltelefoner. Okay. Jamen, den her, den har jeg faktisk haft kig på. Men har I en eventuelt i hvid? I ved du hvad, jeg tror ikke, vi har den hjemme i øjeblikket, men altså, det skulle ikke undre mig, om vi kunne bestille den hjem. Nu skal vi lige over og tjekke. Går du med? Ja. Undskyld. Lige et øjeblik. Jamen, hvad, har du ikke tid, eller hvad? Ej, jeg står faktisk lige her og laver noget. Jamen, altså det tager kun lige 2 sekunder. Kan du ikke lige, jeg skal lige bare lige vide noget omkring den her mobiltelefon. Jamen, hvad med ham derovre? Har du prøvet at se, om han er ledig? Han står godt med nogle kunder, kan jeg se. Altså, det tager ikke Ja, lang tid. okay. Hvad så? Okay, jamen jeg vil lige bare lige høre, om vi havde den her i hvid. Men nej, det har vi godt nok ikke. Altså, den er som du ser den der. Jamen jeg har set den på nettet i hvid. Kan du ikke se, om vi kan bestille den hjem eventuelt? Men ved du hvad? Kan du ikke prøve at finde en anden model i hvid? Jamen, nu var det egentlig den her, jeg havde udset, og den har jo ret godt kamera. Jamen altså, okay, så kigger jeg efter.